Hi. Lass Tag. gut. Das war der Lee. Lieb in der. Ja. Tag, Florian. Ein guter. Wie immer. Hi. Hi. Tag von Mel. Wo ist eine Lücke? Hvad står der? Hjælp, jeg er bange for en løbkagefabrik. Åh, det lyder da lidt kedeligt. Vil du ikke have min? Den er rigtig flot om min. Så. Kan du sove godt? Godnat, mor. Godnat. Jeg har læst om en svingerklub. Velkommen til Magic. Magic. Hej, Cirkus! Et ægteskab på grænsen. Du skrev bare, du gjorde. Du efterlod mig helt alene midt inde i en svingerklub.